Velkommen til denne korte introduktionsvideo vedrørende en særligt tilpasset danske version af IFS tjekliste for 2016, hvor jeg gennemgår de tilpasninger, vi har lavet til den globale tjekliste og viser jer nogle af de nye funktionaliteter, som vi har indarbejdet. Når I åbner tjeklisten, præsenteres I først for fanbladet Read Me First. Her får I en række oplysninger vedrørende brugen af tjeklisten og hvordan den er bygget op. Bemærk også oplysningen om, hvilken regnskabsperiode tjeklisten dækker. Fordi vi har udviklet særlige fanblade, som kun indeholder de ændringer til standarder med ikrafttrædelse indeværende år, er det vigtigt, at I er opmærksom på, at det er den rigtige tjekliste, I anvender. Vi har også indarbejdet yderligere vejledning vedrørende processen med udfyldelsen af tjeklisten og anvendelsen af en rotationsplan, og dem kan I klikke frem ved at klikke på plusserne herude. I skal også bemærke, at den særligt tilpassede danske version af tjeklisterne også findes i såvel en intern som en ekstern version. Den, jeg viser her, det er den eksterne version. I kan se, at disclaimeren den er noget længere, end den er i den interne version, og det er derfor vigtigt, at I er opmærksom på det, når I sender tjeklisten ud til jeres kunder. En anden ting, det er meget vigtigt at være opmærksom på, er, at det er afgørende vigtigt, at I ikke hverken indsætter eller sletter linjer eller kolonner i tjeklisten, fordi det vil ødelægge programmeringen af tjeklisten. I det næste faneblad vedrørende Conclusion opsummerer I resultater af jeres arbejde med udfyldelsen af tjeklisten, både i forhold til scoping eller tilpasning af tjeklisten og i forhold til eventuelle manglende overholdelse i IFS, som vi konstaterer ved udfyldelsen af tjeklisten. I bliver også via nogle overordnede spørgsmål bedt om at bekræfte forudsætninger for anvendelsen af risikorettet tilgang og herunder anvendelsen af en rotationsplan er opfyldt. Men lad os se på det helt centrale fanblad i tjeklisten, nemlig fanbladet Index. Det er her, I tilpasser tjeklisten til den enkelte kunde og beslutter og dokumenterer, hvilke standarder der skal udfyldes tjeklister for i indeværende år, og hvilke der ikke skal. Til- eller fravalg af tjeklisten for en standard foretages nu alene i det her fanblad i kolon L, hvor I via nogle drop-down-muligheder, drop-down-bokse, har mulighed for at vælge, om tjeklisten skal udfyldes og angive begrundelsen for det. Og som I kan se, så er der 6 valgmuligheder. De første 4 af dem, der udfylder vi ikke tjeklisten, og de går fra, at standarden ikke er trådt i kraft endnu, eller ikke er blevet godkendt i EU. Det kan være, at standarden ikke er relevant for den pågældende virksomhed, eller at de regnskabsposter eller noteoplysninger, som standarden dækker, de ikke er væsentlige for virksomheden. Hvis I vælger valgmulighed 2 her, så får I det yderligere bedt om at dokumentere jeres overvejelser i forhold til denne uvæsentlighed. Og det kan I enten gøre her, eller I kan referere til et andet arbejdspapir, hvor I har foretaget den vurdering. Tilsvarende er der 2 valgmuligheder, som gør, at vi skal udfylde tjeklisten i år. Den ene er, at der er sket væsentlige ændringer i virksomhedens forhold, og vi derfor ikke kan opnå overbevisning fra den tjeklist, vi har udfyldt i tidligere år. Og den anden er, at vi simpelthen i henhold til rotationsplan, eller hvis ikke vi anvender en rotationsplan, skal udfylde tjeklisten i indeværende år. På samme måde foretager vi nu også til- eller fravalg af tjeklisterne vedrørende ændringer til de enkelte standarder. Og det foregår også via drop-down. Her er der ikke så mange valgmuligheder. Enten så er det relevant at udfylde den pågældende amendments tjekliste, eller også er det ikke. Og hvis I siger relevant, jamen så fremgår amendments sheetet hernede, og så er der nogle spørgsmål, der skal besvares. Hvis I for eksempel udfylder den fulde tjekliste i år, så er det ikke relevant at udfylde amendments sheetet, fordi de spørgsmål, der måtte være ændret som følge af ændringer til IFS, de fremgår også af den fulde tjekliste. Eller på samme måde, hvis I siger, jamen den fulde standard, den er ikke væsentlig, så giver det stadigvæk ikke mening at udfylde amendment sheetet. Vi anbefaler som alt overvejende hovedregel at anvende en risikorettet tilgang til udfyldelsen af IFS-tjeklisterne. Og til det brug har vi udarbejdet en template til rotationsplan, som der kan anvendes. Og den starter med, at vi laver en risikoklassifikation for hver enkelt standard. Vi har også mulighed for at sige, at standarden er ikke relevant eller ikke væsentlig, og så skal der ikke gøres mere derinde. Hvis vi angiver, at risikoen
Vi kan se, at vi har valget mellem høj, medium eller lav. Hvis risikoen for fejl i regnskabet som følgende mangler overholdelse af IFS er lav, jamen så skal der som udgangspunkt ikke udfyldes tjekliste hvert år. Vi udfylder den en gang, for eksempel i forbindelse med overgang til IFS, og så udfylder vi ikke siden den fulde tjekliste. Så nøjes vi med at udfylde de her særlige amendment sheets, når der kommer ændringer til standarden. Vi skal dog lige bekræfte, at der ikke sket væsentlige ændringer i virksomhedens forhold, som gør, at vi ikke kan opnå overbevisning fra de tjeklister, vi har udfyldt tidligere. Hvis det var tilfældet, at der var sket væsentlige ændringer, jamen, så skulle vi udfylde tjeklisten i indeværende år. Men hvis ikke det er tilfældet, så skal der ikke gøres mere. Hvis risikoen er høj for fejl i regnskab, jamen, så skal tjeklisten per default udfyldes hvert år, og det vil så fremgå af rotationsplanen. Hvis risikoen derimod er medium, jamen så kan man som udgangspunkt rotere og kun udfylde tjeklisten hver tredje år. Igen skal vi dog bekræfte, at der ikke er sket væsentlige ændringer i virksomhedens forhold. Hvis det er tilfældet, jamen så skal vi udfylde tjeklisten i år. Men hvis ikke det er tilfældet, så bliver vi bedt om at angive, hvornår vi sidst har udfyldt tjeklisten. Det kunne for eksempel være 2014. Og så vil rotationsplanen melde tilbage, jamen, så næste gang vi skal udfylde det så i 2017. Men hvis det var 2013, ja, så er det så i indeværende år. Hvis vi får tastet et årstal, som falder uden for rammen, jamen det kan den ikke finde ud af, så får vi en fejlmeddelelse. Hvis vi så kigger på de særlige amendment sheets, som kun indeholder de bestemmelser til en pågældende standard, som er ændret med krafttrædelse for indeværende år, det kunne fx være her vedrørende IFS 3, så vil I kunne se, at vi indledningsvis har indarbejdet noget yderligere vejledning og oplysning om, hvad ændringen går ud på, og også ofte i hvilke tilfælde vi vurderer, at ændringen kan være relevant for vores kunder. Og ellers så er det udelukkende, som udgangspunkt, de bestemmelser, der ændrer, der vil fremgå heraf. De spørgsmål, der skal besvares, det er så dem, der er markeret med fed, og ny tekst, den er understreget. Ofte vil der dog også være en række yderligere tekst eller nogle gange de andre paragrafer, og det er blot fordi det kan være vanskeligt at besvare spørgsmålene, som er ændret, hvis de tages ud af en sammenhæng. Hvis vi så går tilbage til indeks, så vil I nede i bunden også kunne se, at vi har indarbejdet vores særlige danske supplerende tjekliste vedrørende de bestemmelser i årsregnskabsloven, som også gælder for IFS-aflægger i henhold til IFS-bekendtgørelsen. Den er som udgangspunkt per default sat til relevant. Vi skal udfylde den her tjekliste hvert år. Den vedrører jo især oplysninger i ledelsesberetning, og det giver ikke mening at sige, at vi opnår overbevisning fra tidligere år. Hvis ikke kunden er omfattet af årsregnskabsloven, f.eks. hvis det er en finansiel virksomhed, jamen, så kan vi blot fravælge den pågældende tjekliste her, og så forsvinder den hernede og skal ikke udfyldes. Det var en meget kort introduktion til funktionaliteterne i vores danske IFS-tjekliste fra 2016. Hvis I har spørgsmål eller forslag til forbedringer eller konstaterer fejl eller mangler, når I arbejder med tjeklisten, så vil vi rigtig gerne høre om det. Og I kan kontakte enten mig, Henrik Gustavsen, eller Kasper Theis Hansen i AVS. Tak fordi I lyttede med.